Jeg vil vise, at funktionen f af x er lige 1 over x, hvor x0, eller x ikke kan være lige med 0, fordi at man kan ikke dele med 0. Der er den er differentiabel, og differentialkvotienten den er f mærke af x0 er lige minus 1 over x i anden. Og jeg vil lige starte med at tegne grafen for f af x i 1 over x. Og den ser cirka sådan her ud. Og hvis vi så her tegner en tangent, sådan der, så kan vi så tegne en sekant tilsvarende, som så skal i sidste ende gå ned og have den samme hældning som tangenten, når h går mod 0. Og for eksempel det her punkt her, det kalder vi q, og heroppe q, og det her kalder vi p, og det her punktet q, der er koordinatet x0, p har koordinatet x0, og q har så koordinatet x0 plus h, ligesom heroppe har punktet p, f mærke af x0, og her hedder punktet så y-koordinatet f af x0 plus h. Og det vi kan så gøre nu for at finde... jeg skal lige tegne sekant. Det vi så kan gøre nu for at finde hældningen, det er, at vi kan bruge funktionen y2 minus y1 over x2 minus x1. Og med den der kan man udregne hældning. Og det vi gør nu, det er så bare, at vi sætter vores oplysninger ind i den der funktion, og der kommer så til at sige f af x0 plus h, som er vores y-koordinat, y2-koordinat, og så minus f af x0, vores anden y-koordinat, over x0 plus h minus x0. Og da vi allerede kan se, at det bare giver h, så skriver vi så bare h her, fordi de her to selvfølgelig går ud med hinanden. Jeg kan så gå videre. Og så i stedet for at skrive de her, så kan vi så skrive 1 over x0 plus h minus 1 over x0 over h. Det er jo det samme. Så skal vi så bare her, der sætter vi så, vi ganger bryggerne med hinanden her, for at få samme nævner, så vi i slutningen kan få det til at gå ud med hinanden. Og det kommer så til at, være x0 over x0 over x0 af x0 plus h minus x0 plus h over x0 af x0 plus h selvfølgelig. Sådan der. Så skal den lige stadig være over h. Sådan der. Så hvis vi så skriver det videre op, kommer det så til at x0 minus x0 minus h, fordi nu sætter vi bare bryggerne sammen her i stedet for over x0
Og så kommer der så til at stå, fordi de her to her, de går så ud med hinanden, så kommer der så til at stå minus h over x0, 0 plus h, ja, divideret med h. Og så minus h divideret med h, det giver jo så bare minus 1, vi skriver videre her, det giver jo så minus 1 over x0, 0 plus h, sådan der. Og det vi kan så gøre nu, det er, at vi kan lade h gå mod 0. Og så kommer der så til at stå minus 1 over x0 gange x0. Sådan der. Og det er jo så lige med minus 1 over x0 i anden. For h gående mod 0. Og det vi så har bevist nu, det er jo så, at til at starte med, at funktionen f af x i 1 over x, hvor x ikke er lige 0, er differentiabel, og at differentialkvotienten af f mærke af x 0 lige 1 over, minus 1 over xn.